Okay, så skal vi til det. Hvad er vi skal til, kære venner? Boom, Timberprisen. 2024. Det er det, vi skal ind og afstemme på. Jeg tror ikke, jeg er nomineret til noget med kategorier. Eller det viser jeg ikke. Men det er meget sjovt, der er, at de så laver sådan en lille video TikTok. Og så... Se, jeg får en pakke nomineret. Jeg er rimelig sikker på, at de lige skal vide din adresse og så videre først. Men skid nu med det. Vi skal til den første afstemning. Og der står års virale hit. Prisen års virale hit går til den danske content creator profil, som i det seneste år har skabt det bedste og mest i øjenfald værk på det sociale medie, som er blevet set og delt af mange. Jeg lige scroller lidt ned, så I kan se alle sammen også. Vi har Fie Rose. Aner ikke, hvem det er. Jon Weilemann. Han er vist med i... Er det ikke ham, der med i Søndergaards video? Det tror jeg, det er. Så har vi Amanda og Christian. Vældig, vældig sødt par. Bolly Raw. Det var ham, der syv til Sahara. Det var vildt. Det var vildt. Og Christine Slot. Jeg har aldrig rigtig følt med Christine Slot, men jeg kan forstå på nogle af de andre herinde på den sindssygt vanvittige platform her, at hun er the big woman for nogle år tilbage. Ikke big woman, altså ikke. Nej, ikke. Ikke sådan. Men stor content creator for nogle år tilbage, og har haft en nogle års pause, og nu er hun endelig kommet tilbage igen. Hende der Sofie Rose, hvad fanden er det? Kan man klikke på dem? Hvad sker? Nej, så stemmer man bare. Hvad sker der? Se værk. Se værk. Det er TikTok, helvede. Er det hende? Hallo? Hun har ingen tøj på. Hvad sker der? Til dig? Til mig? Følg. Hallo? Hvem ser hende? Er hæftig. Sådan. Hæftig, hæftig, hæftig. Hvad er det her for noget? Der er så mange her på TikTok, der spørger, hvordan man bliver drømmetyder, og hvordan man kommer til at arbejde med brudekjoler og konfirmations... Nå, modhaløj. Okay. Jone, man, med størst viral hit, jeg synes jo, Bolivar. Han, den der Sahara, den kunne noget. Men jo, var det ikke han, der lavede et eller andet sang? Se munden kom, ja. Johnny Gale, hva? Ja, rull nu. Hvor mange af visene var en, den havde den her? Alle sammen! 534 kommentarer. Hold dig til... synge roller. Roller? Roller coaster? Nej, okay. Det skal vi ikke ud i det her. Jeg synes, Bolivar, han skal have den, fordi... Den bedrift, han lavede i samarbejde med et eller andet cykelhaløje nede fra Børkop, tror jeg, det var. Det var vildt. Viral hit, det, jeg ved ikke, om man skal binde det sammen med, at det skal være en direkte klip eller video. Men man kan sige, Bolivar. Undskyld. Bolivar. Han valgte bare at klippe videoen op, så det synes jeg egentlig, det er godt, den kan godt gå som viral hit. Årets sjoveste content creator. Prisen årets sjove content creator går til den danske content creator, der med sit indhold på det sociale medie har underholdt os og fået os til at grine aller mest. Der er sgu et mønster, du. Der er maksimum mønster. Jeg gør det godt. Den er der kan... Kui? Hvad er det? Lad os ikke se. Hvad er det for noget? Batman! 4 måneder. Pranker.
Stor Malone prank. Og så har han lige... Er det ikke Jazz & Mika, de har brugt der, eller hvad? Hold da kæft, man. Der kan godt lige være engang en Photoshop. Prøv lige at holde jeres kæft, man. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Det er ikke noget for mig. Det kan godt være, at det er mig, der bliver for gammel. Nej. Crew. Sinan. Hvad fanden det? Har man heller aldrig set. Det er noget TikTok. Jeg siger ikke, det der TikTok, eller hvad? Hvad fanden det her? Okay, med al respekt, så gider jeg ikke engang at klikke på. Ikke fordi, nej. Ham der, han kender ikke, man. Det er... Han er manden for jøgen, Johnny Rolade, nej, Johnny Gade, eller sådan er nu der. Ja, men jeg har ikke den der. Han har den selv, så han kan selv trykke på den. Okay, Mathias Bak, hvem i er det? 151 tilhængere. 9 millioner synes godt om. Åh, han laver sådan en sketch, ser det ud til. Hvad er det her? Ej, Per, jeg glæder mig sidst så meget til at komme ud og fyre den af sammen med jer. Nej, han skriver alt muligt til mig på MySpace, men i virkeligheden siger han ikke engang hej. Han fortjener dig ikke, skat. Du er så lækker. Skal jeg have noget mere på lækkerne? Hvad har han fundet i telefonen inden? Ej, han har lige skrevet til mig, han hælder ved på Old Irish Pop. Jeg skal søge se så lækker ud i dag, så han ved, hvad han vil bag. Skal jeg have mere brun kremer? Ja, den dag? Fader lidt. Ja. Ej, Per, kan vi lige sætte noget Backstreet Boys på? Ej, kæft, mand. Det var ung i 2007. Nej, du synes så lækker. Nej, du er. Nej, du er. Ej, stop, så er jeg mega klam. Nej, du er mega klam. Du er så lækker, skat. Jeg ved bare ikke, jeg prøvede lidt at ramme et smoky eye. Så godt lavet, skat. Ej, kæft, det er vildt det der, mand. Hvad laver han her? Ja, jeg skal jo faktisk starte på efterskole i dag, så er jeg måske lidt bedre end dig. Ej, du kan altså ikke gå på efterskole, hvis du ikke har nogen Birkenstock. Ja, han er sådan lidt... hvorfor spiller han altid en kvinde? Gør han det? Spiller han altid en kvinde, ham her? Mathias Bakker. Bæk. Bak. Der er en landmand, det kan fandme ikke passe af den. Nej, det tror jeg, lige bedst, hvis mor gør det på sin måde. Hey, mor, skal jeg ikke hjælpe med opvask? Nej, den kan mor gøre lige selv klar i dag. Hey, mor, skal jeg ikke lige lægge vasketøjet sammen for dig? Nej, den klarer mor lige selv. Hey, mor, skal jeg ikke prøve at lave aftensmad i dag? Nej, det tror jeg lige, jeg står for i dag. Det er egentlig meget sjovt, det er altid mor, der står for alting her i huset. Der er sgu ikke nogen, der hjælper hende. Hun gør altid for alle andre, men der er sgu aldrig nogen, der giver noget hjælp. Ej, mor, det er simpelthen ikke rigtigt. Jeg har sgu da tilbudt min hjælp til dig måske 4 gange i dag, og du har sagt nej hver gang. Og jeg kan det lige gøre rent for dig? Nej, det tror jeg, vi lige bedst hos morgen. Nå. Han laver sketches. Det er helt meget godt. Noget af. Tror jeg. Det er ikke, det følger ikke med en. Det er ikke sådan lige frem, fordi jeg flad af grin her. Men der var ikke meget for ham. Så tror jeg godt nok, han kan blive en griner. Marks Mønster, du får den. Du laver noget fed redigering. Du bruger noget tid på det. Det synes jeg, det er fedt. Og Food Content Creator. Prisen over Food Creator går til den danske content creator, som hovedsageligt deler indholdet inden for madens verden, som det seneste år har skabt det mest inspirerende og lækre indhold på det sociale medier. Drømmemanden, selvfølgelig, de andre kender jeg ikke. Ham der her var vist med i Max Tange podcast, så vidt jeg husker, var ikke det, eller var det Ludvig? Det kan jeg ikke huske, jeg ser faktisk begge to, sådan, når jeg tid til. Jeg synes faktisk, han var en gammel panser, sagde han. Det er Kong Kien også. Jeg ved ikke, sgu ikke, hvad det er med de panser. De vil bare have en på YouTube. Men skidt noget også med det. Jeg synes faktisk, at han lød skide godt. Og jeg har ikke Instagram, så det kan du bare glemme alt om. Og der kan I så lige tænke over det. Jeg har TikTok, og så har jeg YouTube. Det er det, jeg har. Jeg har ikke alt andet. Men pisse godt med, han får den. Fordi jeg synes, han lød faktisk til at være rigtig flink gut. Så udelukkende grunden det, så får han det. Jeg ser ikke det der med content. Jeg ved ikke, Kasper Drømme, han plejer at sige, lad os se, hvad den kan. Eller se, hvad det kan. Ikke den. Ja, det er noget helt andet, når han siger det. Lad os se, hvad den kan. Kan vi vide, om det er hans scoretricks ude i byen? Okay, rul nu. Os parten influencer. Prisen Os partner influencer går til den seneste og mest populære og inspirerende dansk. Hvad står der? Parent, danske mor eller far influencer på de sociale medier. Og
Jasmine, Jazz and Mike, Mika, lille Filippa. Hvorfor hedder deres barn ikke Filippa? Jazz og Mika sammen med Filippa. Sådan. Så det er da sådan, det skulle være. Nå, det hedder hun altså ikke. Jeg kan huske, hvad det hedder. Jeg har faktisk lige set deres video her i dag. Det er sådan, jeg lige så den der sammen med min tøs på 6 år. Nu kan godt lige se den. Men nu kan jeg huske, hvad den hedder. Nå, skidt også med det. Hvis jeg har fundet The Daddy eller Mommy bedste Insta i 2023-24 sæsonen. Amanda og Christian, jamen de gør det udmærket. Hende der, Louise Marlene Hansen, kender ikke. Trissi kender jeg heller ikke. Mor og far og mønster. Jamen det er en hitter. Det er en hitter. De får en kraft af dem. Jeg keder det, Amanda og Christian. De gør det også godt med deres avle, halløj og lidt forskellige. Men igen, det tager bare tid at have sådan en bitte væsen der med hænderne, det gør det bare. Man kan ikke blæse og have med munden samtidig. Det kan man godt, men det bliver til noget værre svineri. Års iværksætter, og her fatter jeg ikke en skid. Dingo Daddy, Jakob Jørsholm, han ligner noget kokværk. Altså, ikke sådan en kok. Rolig nu. Rolig. Ikke. Nej. Altså, han ligner en kok, altså en, der laver mad, ikke lakserytteren, aner ikke, hvem det er. Dingo Daddy. Du får den kraft af mig. Også kun fordi du hænger ud med Johnny Gade engang imellem. Ja, så har du ikke fået den. Kun fordi du hænger ud sammen med en nordjyde, så har du ikke fået den. Års Beauty Cont, det den tror jeg skulle lige at lade pigerne søge på den der stemmer om. Den har jeg sgu ikke. Nej, det har jeg ikke. Års gennemført indhold. Prisen års gennemført indhold går til den danske content creator. Det er altid noget, det er den dansker. Hvis indholdet det seneste år har skilt sig mest ud på de sociale medier ved at være gennemført i sin visuelle udtryk, stil og trodser eller kvalitet. Man kan sige, Christine Slot på Bundegården, det er jo egentlig mest sådan noget, jeg går med kamera og måske filmer min kæreste mig lidt, og så går vi bare ud af måske en mikrofon og andre gange ikke, og sådan, det er ikke. Det er gennemført, men det er spændende. Hende her, Agnetes Marie Halløjse, det aner ikke, hvem det er. Vi kan lige prøve at se, hvad det er for noget. Hvad er det? Det er noget TikTok, halløj. Kan man da gennemføre indhold på TikTok? Skal vi bare prøve at se gennemført indhold. Hvad har vi? Hvad ligner den? Hun laver lige en Kasper Drømme-video der. Hun laver lige noget, sat sig oven på en sofa der. Hvad laver hun ellers? Så hun til, hun har fået en ring i næsen. Hun er til tyreffekten. Som man siger. Aner ikke lige. Ser ikke umiddelbart ud til, at der er noget her. Så ved ikke, om hun kører andre platformer, eller hvad hun gør. Rasmus Brohave, det er jo en gammel. Gammel. Kending. Og jeg det vildeste eventyr i Grønland. Ja, han lavede det der bålsnak der, og nu så jeg lige, han kom med bål. Ja, den der, den så jeg. Nej, det er jo ikke den. Jeg så noget her for gang til siden. Hvad fanden i helvede? Christina Slot. Bålsnak. En dag siden. 4 dage. Bagom, den der så jeg her. Den har jeg set. Lige hvorfor den ikke er markeret, det ved jeg ikke. Har jeg ikke liket den? Undskyld, Rasmus. Det er ret vildt setup, de ruller. Det var måske ikke hans video, jeg så. Var det hans kameramands video, jeg så? Nå, det er også ligegyldigt. Det er lidt set det samme. God video. God video. God videoer.
Og jeg synes faktisk, det er ret gennemført. Sonja, det ved jeg ikke, hvad det er. Vi kan lige prøve at se. Sonja. Pakker en jæs. Hvad sker der, hvis man dropper alle sociale medier og isolerer sig selv i en hytte i skoven i 4 dage? Du skal ikke smadre. Hvad mener du, glemmer at få noget mad med, så bliver du pisse sulten. Altså, jeg ved ikke, det er sådan noget ungdom, sådan noget, det der. Altså, det er sådan noget, det har jeg prøvet. Altså, jeg er jo født før internet blev født, ikke? Og, altså, sådan noget, det har jeg prøvet. Altså, det er ikke noget hokus pokus for mig. Jeg er super glad for, at det er der, sådan noget, der, og jeg bruger det. Internet og så videre, og telefon og sådan noget, jeg bruger det rigtig meget endda. Nogle gange også for meget, eller det er for meget. Men det er sådan, hvis det er sådan, den er gået kaput, eller et eller andet, så ja, så tænker jeg sgu ikke så meget over mere. Der er der med noget hud der, det skal vi ikke se. Nej, du får ikke gennemført indhold. Og Jeppe Ølle går, han, det er også bare sådan en walk, ligesom Christine Slot. Hvis han kan få den, så kan Christine Slot også godt få den. Rasmus Brohave, du får den. Selvom du ikke har lavet ret meget, men det kommer. Du laver Bålsnak, og det er en fed serie, faktisk. Man kunne også bare kalde det for en podcast, mens Bål lige brænder bagved. Men skid nu med den. Du får den. Årets brug af stemme, det aner jeg ikke en klein om. Er det sådan noget med at synge, eller hvad? Fanden laver Jack-style her? Altså, hans stemme, den er sgu da stadig i overgangsalderen. Ja, det er også derfor, at en kategori tager med 4 piger. Er det årets lyse stemme, eller hvad? Hvad er det her? Prisen og brug af stemme går til den danske kunstkvinde, som det seneste år har formået at bruge sin stemme på de sociale medier bedst muligt til gavn for andre, og så sig eller til et godt formål. Jax, hvad fanden laver du i den her kategori her? Jeg har sådan set ikke noget imod dig personligt, men hvis man ser dit indhold, hvilken det er, selvfølgelig gør nogle gange, og derfor kan jeg godt sådan lige sige lidt med på det, så er det lidt ligesom se nyhederne. 95% af det er meget negativt. Meget negativt. Og så har du 5%, hvor du sådan lige blomster. Og det er jeg sikker på, om 5 år, så... så har du 50% positiv minimum i dit indhold. Så det glæder vi os til, og så kan du få stemmen. Men her, der bliver jeg nødt til at sige, lidt som Jean, men jeg ved det simpelthen ikke. Jeg ved det ikke. Årets gamer. Johnny Barbalade Gade. Jeg kan ikke engang kigge på de andre, fordi en gaming video hver evig eneste dag, og han bor. Han er jo loaded med money, siger han. Han har lige lagt en video, hvor han er ved at overveje at sælge hele lort, altså bare stik til Polen, eller hvad var det, han sagde. Eller måske bare købe andet hus, det ved jeg ikke. Men, han bruger også nogle penge på spil. Jeg ved godt, hvad de spil, han spiller, hvad de koster. For jeg spiller faktisk noget af det samme, ikke alt. Men jeg vil sige, 40% af det er faktisk også noget af det, jeg spiller. Så han gør det godt. Års upcoming content creator, det fatter jeg ikke en skid af det her. Prisen års upcoming content creator går til nye danske content creator. Talenter, som er vokset markant i en... arrangement og følger det seneste år, og publikum vurderingen har størst potentiale til at blive en stor profil på det sociale medie. Og der skal man lige, her skal vi lige, fordi Tobi, han er ikke ny. Men det kan godt være hende, der Camilla er. Er det hans kæreste? Det må det være. Men hvis det her, det er YouTube, vi snakker om, så skal man lige passe på, for det kan man købe sig fra, den her. Den her kategori, den kan man købe sig fra. Fordi YouTube har lavet sådan noget med programmering, det har jeg også vist en lille video om. Man kan give, nu siger jeg bare 100 kroner for en programmering af en video. Den kører så i 3 dage, bare for at tage eksempel, og så får du lige brændt 6.000 visninger af på det. Ganger så det op, så får du lige på 60.000 visninger. Altså, det skal man lige passe lidt på med det her. Men det er også noget med de videoer, man promoverer, den kan få mig så ikke indtjene på, så vidt jeg husker. Men jeg ved ikke, hvem det her det er, så det bliver altså også... det er for kedeligt. Vi skal se, hvad de kan. Anne. Hvad kan hun? Anna, undskyld. Hun kan se, tror du på skæbnen?
Det er en... Okay, lad os lige prøve at se på den avisen i stedet for. Den har fået 372, 300. Det er faktisk for okay, 24. Er det meget på TikTok egentlig? Altså, jeg får kun sådan 800.000, sådan noget. Hvis det er på en god dag, 300, hvis det er en dårlig dag. 21k, kan man se, hvor mange... Du er klam. Du har jo hår på kroppen. Og prøv lige at holde din kæft. Kan man lige, kan man se, hvor mange likes hun får? 8.000. Hvad med herover? Og nu er de 5.000. Hun får godt nok rimelig mange visninger, eller også likes. Men det giver ikke noget for. Det giver ikke noget for. Nomi og Loke. Hvad er det her for noget? 3.000. Og to timer siden. Okay. En første grad. En first grade. Hvor tit uploader de? Lad os lige 11 dage, 2 uger. De uploader en gang om ugen sådan cirkus. Ja, cirkus. Jylland. Er Jylland bedre end København? Det kommer an på, hvad du skal bruge, mand. Hvis det er en latte, en kaffe. En croissant og latte. Hvad er det? Latte, kaffe, latte. Jeg ved ikke, hvad det er, mand. Så det er nok over København, ikke? Og herover der kan du få en sort kaffe, og så kan du få en jødekage, mand. Det er det, du kan få herover. Så fat det. Ej, jo, jødekage, det er vi sgu nu eller andet. Nyd ungdommen. Ja. Gamer Mikkel. Og det er Inter, det har jeg ikke. Det er jeg ked af. Det er også Inter. Nej, den er TikTok. William. Vi tager lige en af de dårligste. Jeg synes, det er mega sjovt med sådan nogle filtre her. Og jeg tænker, vi skal tage den på dansk. Det er så mega sjovt. Jeg elsker, når folk gør det her. Så det bliver... Hvorfor siger han, vi tager den på dansk? Er I okay nu? Kører han... hvad siger han, vi tager ham på dansk? Har han en... Freestyle i bilen, lad os lige høre. Mit navn er Arty, fucking Arty. Pigerne på bagsøjde, bare stank på Cardi. Funken er godt, min længe. Åh, hvor godt, vi kan tage på. Funken er godt til mig, hun siger, hun vil se senere, men det børnene leger sig. Det gider jeg ikke længere pige mig. Du skal bare med, jeg må nå dy mig. For du ved, jeg er det, du er piger, snapper Cardi. For du kender godt drige, så du ved, hvad der skal ske mig. Og jeg er det, fuck. Ja, det er nok godt nok. Jeg kunne ikke høre, hvad han sagde. Han må være vestjyde. Helt ærligt, jeg ved ikke, hvad var det her, det var? Jeg kan ikke engang huske, hvad det var. Nå ja, de får den. Nyd ungdommen. Det er bare alene det, det er et godt budskab. Oh, det er ikke den her. Bare alene det, det er et godt budskab. Det er nok til at få den her kategori her, tror jeg. Års YouTuber. Okay, prisen. Års YouTuber går til de seneste år mest kreativ arbejde som underholdende eller inspirerende samt populær dansk YouTube channel. Natasha Vind, hvad fanden er det? Hvem er Natasha Vind? Min stemme til Simpe, hun har også lavet sådan en. For der siden. Er stedet med os. Hvad har hun lavet? Natasha Vind. Hun kan ikke bare få nogle videoer. Nu måske ikke. Hun har alligevel. Mest arbejdsom. Mest arbejdsom. Lad os lige se her. Arbejdsom. Bum, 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 bum. Jeg er sur. Vi er flyvende. Den hyggelige onsdag. Gensynsglæde. Jeg synes ikke, mor for en dag, jeg synes ikke, det er...
Hvad fanden, det skulle det hende? Den anden, hvad er hun? Jeg kan ikke huske. Rebecca? Det ikke. Jeg kan ikke huske. Jeg har fået den ligegyldig. Jeg kender ikke lige umiddelbart Palamor med alle sande hus igen. Han laver noget vanvittigt spam. Han gør det også fedt. Nu står der Huso, og ikke Porto de, eller hvad fanden de hedder. Husum, han laver en også noget. Han laver det sammen med... Har de ikke lavet det sammen med Jasmika og... Hvad kæft, Husum. Kan min kæreste finde mig? Hvis der så nogen ikke kan det, Husum, kan du så lige fortælle mig, hvordan du slap af med en? Fordi det tricks, det kunne jeg godt tænke mig at lave. Bare sådan mellem dig og mig. Skolevand. Nå. Prøv alle for lyst til at sige Forop Sommerland. Jamen, det har jeg gjort mange år siden. Også den der første blev bygget senere hen. Næsten. 24 timer med en hej. Jeg havde altså boet 10 år sammen med en hej, så det... Den kan jeg også godt slå Husum. Han blev overrasket. Ja, det tror jeg nok. Jamen, jeg har i hvert fald blevet taget med bukserne nier. 24 timer en iglo. Ja, okay. Er det der en iglo? Det er en glaskubbel. En plastikkubbel. Iglo. Der skal vi nok lige... Altså, det er okay, hvis det er forkert og sådan noget, men en iglo, vi skal lige have det på det rene der i Husum. Nej, det bliver ikke... Palle og Momme. To dejlige unge knejder. De kan sagt sus med noget. Ude at rejse. Det kan de. Det er vanvittigt, de kommer virkelig langt omkring. Det gør de altså. Dem kunne jeg godt være fristen til at stemme på. Morten Mønster, han gør det. Max Mønster, han gør det. Og Palle og Momme. Jeg tænker lidt. Palle og Momme. Jeg siger ikke, det er dem, der har opfundet rejsekonceptet YouTube. Ja, konceptet. Men, hvornår startede de med at rejse? Deres første rejse, er det ikke noget, der hedder det? Deres sidste rejse, det er vildt nok, at de har lavet den. Vi sneger os ombord på et farligt tog til Afrika. Hvornår begyndte den? Eller har jeg faktisk set den der dødstrappen i Sydkroatien, eller hvad nu var det, ja. Luksus! Hvornår starter de med at lave rejse? Hvorfor kan I ikke se det? Video? Kan man ikke bare sige elst, så er der elst? Det er nok mig, der er. 4 sin helt ny kanal. Hvem kan spise hurtigst? Politi? Kontrol? Det skaber mere vold. Så er der noget ædelse her. Paradis. På ø-tur i Thailand. Der er de reddet for 4 år siden. Køretur på Thailand. Thailand. Spis her med hjem. Ja, du beholder bare baby, så smutter jeg hjem. Hvad hedder det? Autocamper. Okay, de har været i rejsebranchen i mange år faktisk. Så det er ikke sådan lige noget nyt noget. Okay. Det var sådan første sidste års tid, jeg begyndte at se det. Morten, han er gået lidt stå, men det er også været flyttet. Han lavede en rigtig, rigtig fed serie med ejendomsmægleren. 400.000 subscribers for 3 år siden, det ved jeg sgu, hvad skidt var. Abonner. Det har jeg gjort. Haha. Og den der nye sang der, det bliver en banger. Min kæreste, det bliver også en banger. Og kæft, den er der jo. Okay. Okay, Morten. Skud. Folk, de tror lige, de kan få lov til at se den kæreste der, men det kan de ikke. Det kan de ikke. Skud. Han lavede jo den der, Boligjagt, Jylland vs. Trælodeleje. Boligjagt, den var fed, den serie der. Den var virkelig fed. Så har han også lavet en skets og halløj i år. Ej, han lavede mange ting. Overraskende, naja, til hendes konfirmation. Hvor gammel er det?
Hun bliver sgu da konfirmeret for nogle år siden, gør hun ikke det? Det er måske bare først kommet ud nu her, eller? Nå, det er den der sang der. Var det til hendes konfirmation, eller? Jeg synes, var det ikke Naja, der blev hentet i en eller anden hurtig bil engang til hendes konfirmation? Er det mig, der husker forkert? Nå, det sker sådan noget. Eller det var måske Husums lille søster. Nej, det er nok Husum, ja. Jamen, så er det nok Naja, da. Hun er nok blevet konfirmeret, så. Ja, ja. Ja. Jamen, så er det tillykke med konfirmationer. Nå, vi skulle i gang med lige at afstemme den her. Jeg synes, den er svær mellem Pelle og Momme og Morten Mønster og Marks Mønster. Han gør det også godt. Han gør det Saxmos og Alexander Hus. Det er faktisk en af de sværeste kategorier, det her. Natasja Vind, hende er jeg ikke lige på. Som så... heller ikke på en måde, nej. Morten, du får den kraft, din lille lort. Sådan er det. Så kan du drille bittebroren med. Du var der. Du var der først, kan man sige. Års Instagram, ved du hvad? Det kan jeg lige så godt sige. Andersen Simminsen, Signe Krav, Louise Marlene Hansen, Josefine Simone. Nå, det var hende, vi så sammen med hende. Den anden med baby Josefine Simone. Instagram. Ah, men Josefine, hun kan godt få den. Hun har også været på YouTube, så vidt jeg husker. Hvad har vi så her? Års TikToker. Ja, tak. Mathias Bak. Det er for mærkeligt. Hvad fanden var nu det her, Kasper Mos, William? Det er for mærkeligt, hvad nu det er. Det er for mærkeligt. Jeg har hørt, at jo større fiskestang, jo større fisk kan man fange. Lad os se, om vi kan få noget på krogen i dag. Oj! Jeg har hørt, at jo større fiskestang, jo større fisk kan man fange. Ah, okay. Det er for mærkeligt. Altså, man har den største fisk, jeg har set længe på krogen, og som ikke engang trækker den op af vandet, det er fandme mærkeligt. Hvad er det ellers lavet? De er ude i Kaminkosoven. This me! Hey. Ah, okay. Hvad er det her? Ligesom to pikke, der bare banker mod hinanden. Det forstår jeg. Altså, skal jeg skære ud i pap for dig? Ja, det må du faktisk meget gerne. Ej, det kunne du bare have sagt, gamle sådan, altså. Ligesom to pikke, der bare banker mod hinanden. Det forstår jeg. Altså, skal jeg skære ud i pap for dig? Hvad var den her kategori, det var? Årets TikToker. Nå, så vi skal faktisk se på, hvor mange følger de har fået, og så videre. Okay. Det er for mærkeligt. I får den bare, fordi I er crazy. Årets Twist-streamer. Rasmus Sønder Jax. De er vanvittige. Maria Watson. Hvem er det nu, hun er? Hvad fanden det her? Twist? Der er simpelthen Sønder! League of Legends. Fandt det ikke. Er han på nu, eller? Red Bull. Nå, det er ham, der er Red Bull og leden, ja, det er rigtigt. Hold nu kæft, mand. Dax, du får den, ikke? Du er ikke positiv nok. Og ham der, han kan godt få stemmen, fordi... altså, min stemme, ikke, men en stemme for mig, ja, fordi at han er bare cute, og så har han haft det rigtig, rigtig hårdt over, hvor han er virkelig investeret i masser af lydudstyr. Års Content Creator, prisen Års Content Creator er års største simple pris. Prisen går til den danske content creator, som det seneste år har været mest kreativ, arbejdsom, underholdende, inspirerende og modigt. Og som har formået at skille sig ud og give folk noget at snakke om.
Consequencerne har fået os til at grine eller græde, og har brugt sin stemme på det sociale medie positivt. Og Jackson er ikke vel? Nej, det er super. Års content creator går til det seneste års mest elskede og populære content creator i Danmark. Okay. Den er et og mugt med svær, den her. Fordi Prodigy, de burde få den. Prodigy. Mønster, du får den, ikke? Du har fået stemme for mig. Brother, hvor du har fået stemme for mig. Palle og Mohamed, de... jeg vil ikke sige, de har ikke lavet... de laver en masse godt indhold. Det er ikke det. Man har også grint lidt af dem, og man har faktisk også blevet klogere på verden. Og man kan også godt... Nogle af de ting, de oplever, det kan man også godt komme til at snakke om med andre. Det er en mulig kandidat. Rasmus Søndergaard, det er... Det ser godt nok... Men gå lige på CBS lidt flere år, før du kommer op i kategori sammen med Palle og Momme og Podgy. Ikke fordi jeg er der, slet ikke. Men jeg tror lige, du skal bruge et par år mere. Palle og Momme og Podgy. Altså man kan sige, Podgy, de gør han, de, jeg ved, det er hele team jo. De gør virkelig meget med gameplays, og der var sådan noget fodboldturnering, og... Oh, der var også et eller andet konkurrence med en Tesla, og jeg kan også godt lide, at de tager random med. Mange af de andre tager kun content creator med, der ligesom, man ligesom kender forvejen. Det er også mega fedt, så kan man ligesom bruge noget med deres navn i videoen, til ligesom komme ud til endnu flere, hvis nu... Man kunne da forestille sig, hvis nu jeg havde Jason Mika og Johnny Gade for eksempel, sidde ved siden af mig, og vi sidder og diskuterer det her, så kunne jeg også godt forestille mig, at min video vil måske få nogle flere visninger. Så derfor gør man selvfølgelig det, når man er inde i klikken, som man nok vil sige over i København. Men Podgy, de har begge ting med, både pøgen som mig, og eller Gu som er mig, men også content creator, eller YouTuber, eller TikToker, hvad fanden I har lyst til at sige, hvad det er. Så de får sgu mest dem, og så skal jeg garanteret ind og skrive alt muligt mærkeligt her, og give mig til kende, logge ind med Facebook, logge ind med Google-konto, det er fint for mig, Simba, Bimba, pris, og vi kører bare den der, og vi siger bare fortsæt, og køb billet. I Operaen i København, så skynd dig. I Operaen. Jeg synes, du kan godt tage båden og sejle noget. Nej, det bliver ikke til. Hvad hedder det? Det var mine stemmer. Og hvis jeg har gjort det fuldstændig forkert, så går I bare noget afsted i kommentarfeltet, og så sviner I mig bare til, og vi siger helt enige med mig. Jamen, så husk at like videoen.